Vi er i gang med at udføre mat 04. Vi har åbnet Inspire-programmet og indsætter vores resultater i det. Vi åbner et tredelt vindue for at kunne både have vores graf, vores noter og vores regneark. I vores opgave med den 04 får vi oplyst, at der er en sammenhæng mellem det årlige elforbrug og år. Ligeledes får vi at vide, at der er en linær sammenhæng, og den ser ud som følgende. F af x er lige med ax plus b. Og vi laver et matematikfelt og skriver f af x er lige med ax plus b. Så bruger vi CAS, hvor vi plotter vores resultater ind i et regneark, der minder om Excel. Vi har fået at vide, at vi skal bruge, at x det er antal år efter 1994. Derfor skriver vi 0, 2, 4, 6 osv., fordi det er antal år efter 1996. Så får vi at vide, at B, det er antal kilowatt forbrug. Vi skriver ligeledes resultaterne, som er aflæst. Derefter bruger vi CAS, går ind i diagram og statistik, så vælger vi hernede ved tilføje variabel vores x-værdi, som var antal år efter 1994, og vores y-værdi, som var årlig elforbrug, og det danner så en lineær regression. Så går vi op i undersøg data, regression, og finder mx plus b, fordi det er den, der minder mest om vores ax plus b, og beder den om at lave en lineær regression. Sådan. Så går vi over i vores regneark igen. Går ligeledes op ind under statistik, statistiske beregninger og ned og finder lineær regression. Den ligning, som minder mest om vores. Her plotter vi så ind i C. Her skal vi vælge x-listen, som var år, y, som var årlig elforbrug. Og hernede, hvor resultatet skal komme ud, vælger vi C for at undgå et hul. Så får vi så vores resultater herover. Vi får at vide, at vores m-værdi, som er det samme som A, er minus 15. Og vores b-værdi er 634. Og vores r i anden er 0,999, hvilket viser, at linjen er regression, eller det er en regression. Så har vi fundet ud af sammenhængen. Vi har fundet ud af, at f af x er det årlige elforbrug oplyst i kilowatt-timer.
og at vores x er antal år efter 1994. Ja, men så prøv at... Altså, så nede i opgave A. Okay, nu stemmer vi tallene A og B. Ud fra vores sammenhæng, som hedder f af x, er lige med minus 15,1429x plus 634,143, kan vi aflæse, at a-værdien er minus 15,1429. Altså, Kenneth, der er lidt spørgfejl, altså sådan, når vi siger, når vi skriver. Det er ikke meget, det vi skal forestille jer, at vi er sådan. Det er ikke noget, der er sådan, at vi har problemer eller noget. Ja, okay. Hvis vi siger ting, der er spørgfejl, der falder. Derfor kunne vi se, at a-værdien var lige med minus 15,1429. Ligeledes skal vi se, at b-værdien er lige med 634,143. I b skal vi så finde ud af, hvad vores a-værdi fortæller. A-værdien fortæller, at elforbruget falder med 15 kilowattimer per år. Vi er ikke optaget, men vi har lavet alle opgaverne. Stop med det her.